komme med. Nej, det vil være fint. Kæft, hvor er det klar. Er det rigtigt? Er det okay at nive hende? Må man gerne nive hende, eller hvad? Er det i orden? Det mener du? Hvad mener du? Bare hold fast, Amy. Råd mig lige ansigtet der. Er det okay, han slår mig i hovedet? Er det okay, han slår mig? Det vil jeg da gøre noget ved. Hej, det er godt med det. Hvad fanden sker der, mand? Hold kæft, hvor er det noget svineri. Jeg kan ikke gøre noget, Inge. Hold kæft, hvor er det noget svineri. Spark til, Amy. Vis, hvor stærk du er. Hold kæft, du er svineri! Frem over sunder, du!